I denne vejledning om lagerstyring i Handyman gennemgår vi, hvordan du effektivt administrerer lagerbeholdning, bestillinger og logistik i Handyman Office og Handyman Mobil. Denne vejledning er designet til at give dig en grundig forståelse af lagerfunktionerne, så du kan optimere dine arbejdsprocesser og sikre, at dine teknikere altid har de nødvendige materialer til rådighed. For at komme i gang med lagerstyring i Handyman skal du først sikre, at du har den nødvendige lagerstyringslicens. Licensen tildeles i medarbejderkonfigurationen. Lager er angivet som enten hovedlager, billager eller lager for affaldsmateriale. Kun billager kan tildeles mobilbrugere. For at materiale kan blive indført på et lager, skal det findes i en prisliste. Når materialer registreres på et lager, kan der indstilles lagergrænser for at sikre, at de automatisk tilføjes bestilling til genopfyldning af lageret. Dette sikrer, at lageret ikke bliver tomt eller overfyldt med bestemte varer. Handyman Mobil giver teknikeren mulighed for at håndtere lager direkte fra deres mobile enheder. Teknikeren kan foretage lageroptællinger på deres billager og justere beholdninger. Lageroptælling er aktiveret i Handyman Office. Under udførelse af ordre kan teknikeren registrere forbrugte materialer fra lageret, hvilket automatisk opdaterer lagerbeholdningen. For at få indsigt i forbrug og lagerbevægelser findes der rapporter under materialeregnskab. Rapporterne viser kun materialer, der har en materialekategori, og viser en side for hver materialekategori. Beholdning giver et overblik over materialer, der er kommet ind i og har forladt lageret. Bevægelser viser bevægelsen af materialer mellem lagre. Handyman kan integreres med forskellige ERP-systemer, hvilket sikrer et sammenhængende dataflow mellem lagerstyring og økonomisystemer. Dette muliggør automatiseret opdatering af lagerbeholdninger, fakturering og regnskabsføring. Ved at udnytte Handymans lagerstyringsfunktioner kan du effektivisere dine logistikprocesser, reducere spild og sikre, at dine teknikere altid har de nødvendige materialer til rådighed. Tak fordi du deltog i denne træningssession om lager. Vi håber, at du nu føler dig mere fortrolig med værktøjet og dets funktioner. For yderligere information og support, besøg venligst vores supportside.